Det er en stor dag, og rigtig dejligt at få lov til at være med og fejre den her dag sammen med jer. Jeg kan mit foredrag her, eller mit oplæg for bøn, altså om bøn og forsyn. Og det er fordi, jeg synes, at de to begreber, som vi også har været berørt i de tidligere indlæg, at de er rigtig vigtige at have med sig, når man studerer det tredje testamente. Så hvis man ser på, det er jo det, Martinus kaldte sit samlede værk, han kaldte det tredje testamente. Og som I ved, så gjorde han i de sidste år, der gjorde han rigtig meget ud af at forklare, at det tredje testamente er identisk med talsmanden den hellige ånd. Og det vil jo sige, den hellige ånd, som Kristus bebudede, at han ville sende i forbindelse med dommedagen. Og dommedagen, det er jo netop den tid, vi står i nu, hvor det igen, som Kristus formulerede det, at enden er nær, og det nye rige, nemlig himmeligheds rige, i virkeligheden står for dør. Så hvis man ser etymologisk på det, så betyder testamente, det betyder aftale eller overenskomst. Så man kan sige, at det gamle, det nye og det tredje testamente, de er på deres måde, de beskriver en aftale eller en overenskomst, som Gud har indgået med menneskene her på jorden. Og hvis vi ser på det, hvordan man almindeligvis går til aftaler her på jorden, så må man sige, at de er jo i en situation, hvor de ofte bliver brudt. Og der kan let opstå uenighed om, hvad en aftale indeholder. I mange situationer, så er man ovenikøbet nødvendigt at inddrage jura og nogle gange også retssystemer for at få aftaler overholdt. Men sådan er det ikke med Guds aftale med os. Den kan vi stole på, og det kan vi, fordi den er bygget ind i selve verdensaltets struktur og verdensaltets lovbestemte opbygning. Så det er i virkeligheden grunden til, at aftalen den er rokkelig. Og det er grunden til, at Guds kærlighed til alle levende væsener er ubrydelig. Den gælder ubetinget under alle forhold. Og det er også det tredje testamente demonstrerer i sine analyser. Så det er det, Bibelens testamenter hver på deres måde viser. Og det tredje testamente viser det så mere detaljeret og tydeligt for os, end de to første. For situationen er jo den, at selvom Gud elsker os ubetinget, så er det jo ikke altid, vi oplever det. Ikke på den måde. Så det er i virkeligheden den dybeste begrundelse for, at de tredje testamente er skrevet, for man kan sige, at de hver på deres måde er tre vejledninger, der viser, hvordan vi skal leve vores liv på en måde, så vi mere og mere tydeligt kommer til at opleve Guds kærlighed, og at verdensaltet ikke er imod os, men rent faktisk for os. Og hvis vi ser på testamenterne, sådan som de er lignet op her på det slide, så skal man sige, at det tredje testamentes rolle er at lede os på den sidste del af vejen, indtil at vores egen bevidsthed bliver et med Guds bevidsthed. Og vi dagsbevidst oplever verdensaltets struktur og funktionsmåde, og dermed forstår, at alt er kærlighed, og dermed også sover godt. Men for at komme så langt, så skal vi jo gennemgå rigtig mange stadier, rigtig mange udviklingsstadier. Og det er de her fire udviklingsstadier, Martinus gør meget ud af at gennemgå og hele tiden vende tilbage til sit værk, nemlig naturfolkenes stadium, trosreligionernes stadium, den materialistiske naturvidenskabs stadium og åndsvidenskabens stadium, som det fjerde sidste stadium. Og her er det jo en vigtig pointe, at man ikke kan forstå det tredje testamente, medmindre man har gennemgået de tre tidligere stadier. Og i den forbindelse, så kan man sige, at det, der sker i verden i dag med krig, ufred og konflikt, det i virkeligheden sker for at gøre menneskene mere humane og dermed modne til at forstå det tredje testamente. Det, I ser her, det er et billede fra Island, som Martinus besøgte flere gange. Og i sine bøger og foredrag, der gør Martinus en del ud af at vise, hvordan jordkloden allerede er færdigudviklet. Med sin konstante bane om solen, tempererede klimazoner
og vidunderligt skønne og farverige naturområder, som tilbyder os mennesker nogle meget ideelle livsbetingelser. Det, der mangler at blive færdigskabt, det er menneskene. Og derfor omskaber Gud stadig mennesket, så det til sidst bliver fuldkommen på samme måde, som jordens fysiske omgivelser er det. Så menneskene generelt i dag, hvis man kan se ud over jorden, kloden, ikke, så handler menneskene på en måde, der er imod livslovene. Men der er stadig flere, der bliver tunet ind på, at kærligheden er verdensalles grundtone. Og de begynder så at blive interesseret i at undersøge, hvordan man skal tænke og handle for at skabe en lys og lykkelig tilværelse for andre. Og dermed i virkeligheden også for sig selv. Og det er for disse mennesker, at det tredje testamente begynder at blive relevant. Når man så er nået dertil, at man begynder at læse det tredje testamente, så kan man blive overrasket over, hvor lige til værket på mange måder er at gå til. Det kan være overraskende at opdage, at verdensalte struktur og opbygning er betinget af nogle ganske få, enkle og let begribelige principper. Udfordringen viser sig dog, om ikke før, så når man begynder at omsætte de evige principper til praktisk anden måde. Der støder man ofte på nærmest uoverstigelige forhindringer. Og man opdager for alvor, at samfundet fungerer på nogle helt andre måder, efter nogle helt andre retningslinjer end alkærligheden. Og at der generelt ikke er meget forståelse for de forandringer, der dybest set er behov for på længere sigt. Det er også meget at bruge de foredragende serier, at man opdager, at der er meget modstand. Og man opdager også, at der er modstand i en selv, og at ens egen psyke i mange henseender er forprogrammeret til noget helt andet, end det man dybest set ønsker. Og mange gange er det også svært i de situationer, man bliver stillet i, at komme til klarhed over, hvad der i virkeligheden er det rigtige at gøre. Så selvom principperne er enkle, så er det ofte svært at omsætte dem til praksis. Hvordan griber man det andet? Og det er her i hverdagen, at vi møder alt det bøvlede, som vi må bakse med, og som vi må lære at håndtere. Så man kan sige, at på den måde, der oplever vi igen, at teorien kommer til kort. Ikke i forhold til teorien i sig selv, men i forhold til det, vi gerne vil. Fordi vi mangler træning og indsigt i, hvordan vi anvender den. Og det kan man, det har forsøgt at illustrere på den her måde, hvor I har teorien, der ligger, jeg ved ikke om I kan se, den ligger ned og spændt på grundlinjen i den her trekant. Det er den, vi skal forsøge at tilegne os. Og det gør vi gennem det, Martinus kalder A'en. Og det sker langs trekantens venstre ben. Så vi tilegner os teorien som teori. Efterhånden, som vi får en god forståelse for teorien som A'en, så kan vi så småt begynde at omsætte den til praksis. Og det gør vi i form af det, Martinus kalder B'en. Så B'en er det at omsætte teorien til praksis. Vi har en teori, og så har vi en refleksion, der går ud på dels at forstå teorien, og dels at gøre sig selv begribeligt, hvordan den teori så skal omsættes og anvendes i praksis. Og det er her, vi ofte oplever at komme til kort. Og det kan der være flere grunde til. Måske har vi ikke forstået teorien godt nok. Eller måske mangler vi viden inden for det virkelighedsfelt, hvor vi forsøger at anvende. Det kan også være, at vi mangler øvelse og praktiske færdigheder inden for det pågældende felt. Og i virkeligheden så vil det ofte være en kombination af de faktorer. Og så det sidste stadium, som vi vil nå frem til en gang i fremtiden, om en del inkarnationer, det er det, der hedder C-viden, hvor vi er givet det, Martinus også kalder moralske genier. Så det vil sige, at den hele den der refleksion, det behøver vi slet ikke at bruge så meget tid på det, men vi går direkte fra teori til praksis. Vi ved, fordi vi har øvet os mere eller mindre automatisk, hvordan vi praktiserer teorien. Så pointen, og det jeg gerne vil fremhæve med det her, det er, at vi ofte får problemer, når vi beslutter os for ikke kun at læse det tredje testamente, men vi også beslutter os for at praktisere det tredje testamente lærer os.
Og det bringer mig så virkeligheden frem til det, der er det egentlige emne for foredraget, nemlig at vi har et magisk hjælpemiddel, og det er bønnen. For netop fordi det er udviklingsmål, apropos Guds pågående skabelse, og dermed også Guds plan, at vi skal blive færdigskabte mennesker, så har vi hele verdensalles opbakning, når vi begynder at arbejde os med os selv i den omskabelsesproces, det er at blive rigtige mennesker. Og der kunne jeg godt, der gerne vise jer et citat, hvor Martinus taler om det. Han siger i et foredrag, det er målet for mit arbejde at inspirere mennesker til at lyse som sole, udstråle guddommelig kærlighed til deres medvæsener og universets skabende kræfter. Det er målet for mit arbejde at inspirere mennesker til at lyse som stole, udstråle guddommelig kærlighed til deres medvæsener. Og universets skabende kræfter, den hellige ånd eller Guds bevidsthed, står hjælpende bag dem, når de indstiller deres bevidsthed på næste kærlighedens bølgelængde. Så det er det, vi skal vende os til at forstå, og vende os til at regne med, at der står et forsyn bag, som er klar til at hjælpe os. Så det, der er udfordringen for at, som en støtte i den her proces med at omsætte teorien, det er at lære at samarbejde med forsynet og indstille os på, og det gør vi ved at indstille os på næste kærlighedens bølgelængde. Og gør man det, så vil man altid uden undtagelse få hjælp, når vi oprigtigt ønsker at gøre, hvad der er næstekærligt. Og der kan man sige, at på det punkt, der var Martinus også et stort forbillede og inspiration, og kan være en inspiration for os, fordi han selv praktiserede det. Så Martinus med sin kosmiske bevidsthed, han stod hele tiden i form for kommunikation med forsynet og samarbejdet med det, og det forklarede han til et rådsmøde på den her måde. Jeg har jo altid det, at jeg hele tiden er bevidst i, at forsynet er med. Jeg føler, at jeg gør det, forsynet ønsker. Jeg har ikke ønsker selv. Jeg har kun ønsker om, at vi gør det helt rigtige. Man tænker hele tiden på forsynet, når der er noget. Når der er et eller andet, er det jo alligevel forsynet, der styrer bag os. Jeg tænker mange gange om dagen på forsynet, der styrer bag os. Det har jo også været bag ved mig. Jeg er blevet ført og blevet beskyttet på alle leder og kanter. Det er jo næsten utroligt, hvis man stod det op. For det er så tydeligt at se, at der er en intelligensbeskyttelse, jeg har fået fra det usynlige. Og det har jeg så spekuleret meget over, altså hvordan man så kan få det her til at fungere helt rigtigt for sig selv. Og der tænker jeg bare, at der er nogle ting, nogle punkter, i hvert fald for mit eget vedkommende, som jeg tænker, det kan være rigtig godt at holde sig for øje. Og det første, det er, at vi må vende os til at bede om hjælp. For at få hjælp, så må man åbne sig for hjælpen, så man kan tage imod den, og det gør man ved at bede om den. Vi må også indstille os på at være klar over, at hjælpen ikke nødvendigvis kommer øjeblikkeligt. Det er ikke os selv, der styrer, det er ikke os selv, der bestemmer, og hjælpen kan vise sig på helt andre måder, end vi havde forventet. Og så må vi selvfølgelig også være klar over, at vi kun kan regne med at få hjælp, når det vi beder om, det er på bølgelængde med alkærligheden. Og så kan det også, som jeg også mener, vi kan se Martinus gjorde i sin udtalelse, det kan være en god idé at vende sig til, bevidst at registrere og reflektere over den hjælp, vi får. Fordi på den måde så opbygger man et tillidsforhold til forsynet, og man begynder mere og mere at stole på, at forsynet er en instans, man kan regne med. Og så som det sidste, jeg har i min liste her, det er, at det gælder om at øve sig. Og som Jesus siger, bede uden at blive trætte. Jo flere erfaringer vi får med at praktisere bønnen, jo mere levende bliver forsynets nærværelse, og jo mere får vi inspiration og perspektiv hver dag. Så har jeg her til sidst et af Martinus' symboler, som er det symbol, der hedder den evige kosmiske organiske forbindelse mellem Gud og Guds søn 1. Så
Så det I ser på hovedfiguren, det er i midten, der har I det levende væsen, og ude omkring i den her cirkel ude omkring, der har I verdensalten. Så det Martinus vil vise med det her symbol, det er, at selvom vi oplever det anderledes, så er guddommen faktisk lige nær ved os under hele udviklingen, gennem hele spiralkredsløbet. Men at så det er den ene pointe, og den anden pointe, det er, at vi som levende væsener ikke oplever det sådan. Og det er det, som figuren yderst til venstre, den øverste figur øverst til venstre skal vise. Hvor jeg tager den, der er længst til venstre af de fire figurer, så skal det symbolisere et naturmenneske. Jeg har trekanten for neden, det er altid et symbol for et levende væsen, så trekanten skal symbolisere det levende væsen. Og det levende væsen, det skal så symbolisere et naturmenneske, der aner eksistensen af højere væsener i form af ånder og guder. Og den anelse, det er så det spørgsmål, symboliserer. Og så den næste figur symboliserer et væsen, der tror på én sand Gud, og det er trekanten. Men samtidig er der gennem den trekant et spørgsmålstegn, som skal symbolisere, at det her væsen ikke kan udrede de nærmere detaljer omkring guddommen. Den tredje figur symboliserer det materialistisk indstillede væsen, der tror, at Gud ikke eksisterer. Så i stedet for Gud, så er der dødning over hovedet. Det materialistiske menneske tror på døden, ikke på Gud. Og den fjerde figur symboliserer så det færdige menneskes dagsbevidste oplevelse af Gud. Så det, jeg egentlig vil sige her afslutningsvis, det er, at vi netop befinder os der, hvor den lille røde pil allerøverst ligesom skal angive, at vi befinder os ved indgangen til det fjerde felt. Og derfor, at den grund er kommunikationen med guddommen og forsøgen noget, vi er i gang med at lære. Og i takt med, at vi gør det, så oplever vi også, at vi vil få hjælp til at omsætte analyserne til praksis. Og med tiden, så vil vi nå dertil, at det eneste, der reelt betyder noget for os, det er at anvende analyserne bedst muligt, der hvor vi er, og med de evner, vi nu engang har, til gavn og glæde for andre givende væsener.